Ja, og Martin, vi er i gang med en prøvesmagning. Nej, hvad vil jeg sige, hvad der sker? Ja, gider du fortælle lidt? Vi er nemlig kommet til Chili Martin indslag, og jeg har inviteret nogle gæster i studiet i dag. Jeg har inviteret Nora med på, hvor gammel er du, Nora? 6 kvart, ja, når du er i skiskole, og så har jeg inviteret Livia med. Hvor gammel er du, Livia? 7,5, det er rigtigt, jeg undtaget, når du er i skiskole, så er du 6. Det vi skal prøve nu, det er, at vi skal have en af Askes jalapenos. Og det her, det er en lille fætter med fart på. Ja. Så vi har besluttet os for at spise den rå. Og til det så har vi, Nora har fået et lille stykke, og jeg har taget en lidt større stykke. Og Livia har også fået et helt stykke. Okay, skal I ikke lige vaske? Skal vi prøve? Skal vi dyppe den i vand? Vi dypper den i vand. Ja. Sådan der. Ja. Lad os smage på det. Sådan der. Okay, så vil jeg gerne se at gå. Den skal tykkes. Man skal tygge den rigtig grundigt. Er du klar, Nora? Kom her. Jo, du skal være med. Ja. Hvad så? Ja, der er fart på, hva'? Man kan godt mærke den, hva'? Ja, altså, det er stærkt. Vi skal lige have det sidste til at prøve. Prøv lige at høre, Bubber. Du skal lige prøve, Bubber. Nå, men... Jeg har fart på. Ja, Martin, så skal du lave sådan nogle her. Så. Det var godt nok. Jeg synes, jeg får varmen. Hvad siger du? Fik du også varmen? Hvad? Du lige spise den hele chili? Så prøver vi med 2 næste gang. Du har ikke ret til at udtale dig, fordi du har ikke været med. Ja, så tror jeg, vi stopper udsendelsen og siger tak for nu. Og tilbage til kramangen. Jeg skal lige se den, Aske.